Pas altså. Hvad var det? Okay, jeg tror vi skruer lidt ned. Men i hvert fald, hej alle sammen, og velkommen til den her video. Måske skulle jeg ikke lige have uploadet, men jeg har simpelthen været på live to tysken. Lo. Yes. Så nu kommer der simpelthen... flere uploads fra mig af. Og hvor vi står nu, det skal jeg nok fortælle jer lidt senere. Men yes, vi skal simpelthen kigge lidt på det hus her. Vi har fået lavet lidt videre, og det der, det ser ikke så godt ud igen. Men vi kigger lidt på det, fordi herinde er der en Iron Golem Farm til jer. Og det vil vi gerne have til at du. Så vi vil gerne have sat noget vand. Men problemet er, ja, vi har faktisk ikke noget problem. Jo, det. Altså det her, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Jo, vi har faktisk også sat noget vand der. Det vil vi lige gøre med sammen med. Hvordan er det? Ja, her. Okay, lad os lige prøve at se, det står med. Ja, den rækker. Og der. Og der. Og vi skal simpelthen have brugt. Men det synes jeg ikke lige meget, der har bygget det øverste heroppe. Jeg synes, det er sådan lidt mærkeligt lavet, faktisk. Altså, det er bare min mening, jo. Ja, det er sgu ikke rigtigt. Sådan her. Nu har vi den. Og 2, 3, 4, 5, 6, 7. Så skal du så være... Jeg forstår ikke det her. Må jeg lige nu? Kan det være, at der skal være vand i siderne? Eller? Kan være det? Det er August, der har lavet det, så... Ånden er enorm. Så mange. Nu ser jeg en dør. Så langt, så gør den. Jeg er stadig ikke helt derhen, men det er tæt på. Kan man da bare få at sige. Der går den simpelthen på. Men så skal vi bare få nogle mor at gå på her. 3, 4, 5, 6, 7. Den er altså 7, men... Jeg forstår ikke. August, du skal seriøst hjælpe mig. Det her, det er jo røvforvirrende. Nu retter han garanteret på mig. Når jeg har gjort det her, så går man til at ind og lave om på det. Og ikke blive færdig med det. Nå, det skulle jeg ikke kunne sige. Så vi tager der. Og der. Og der. Og så der. Der. Så langt, så godt. Tror den ikke, det her det kommer til at gå så godt. Men ja, lad os nu se og sætte tiden an. Ikke? Så skal vi simpelthen lade det samme. Der og der. Så det gør vi. Så siger jeg der. Og den går ned der nu. Det gør den. Det gør det godt. Så langt så godt, ikke? Og har lavet en der. Det kan godt være, I synes, det er lidt indviklet. Jeg synes også, det er indviklet. Jeg oplevede sgu ikke lige, hvad vi har tænkt på her. Jeg tror, den bliver effektiv nok. Hvis den her ikke er ulige, så kommer den til at duke godt nok. Og hvis den er ulige, så kommer jeg til at høre den bedre, fordi jeg har OCD, så altså, det er, ja. Ja. Og vi kan simpelthen starte fra en ende af. Der, der.
Ja. Ja. Åh, det skal sgu ikke være skidt der, skal vi? Nå. Okay, godt nok. Den fjerner vi lige. Og så lige 2 sekunder. Ja, jeg blev lige afbrudt der, men i hvert fald så så det her vi laver. Er den fin der, eller hvad? Brudavas. Ja, altså jo, men altså. Godt, godt, godt. Den her, den kommer til at se fjollet ud. 3. 3. Jo, 5, 6, 7, 8. Og sådan her. Nu ser jeg, det var i hvert fald ikke så dumt ud. Vi var også kommet til døren. Så vi siger der. Og der, hold da. Skulle der ikke kunne ske noget ved det. Og der. Fint. Nu tror jeg faktisk, at vi har det grundlæggende. Vi lige prøver at teste over for den her side. Rører vi nogen sted hen? Så langt, så godt. Det gjorde vi. Fint. Og hvad nu, hvis vi spawner eksempelvis her? Der rører vi også derhen. Og her. Ja, de er jo så større nu, så jo. Så tør jeg virke meget godt egentlig. Men nu skal bare en anden gå en spawner oven eller under den her. Jeg tror faktisk lige vi sætter en blok over. Der. Og så skal vi simpelthen bare have en anden gå en spawner. Så vi skriver lige nogen der sælger en silk touch pakke på AH. Skal vi lige AH. Den blev ikke der. Ikke silk touch. Vi vil gerne have en med silk touch. Jeg tror, vi skal hard remnants. Ja, for 1 mil! 1 mil! Gud, det er fandme meget gilde, mand. Har du syg roen eller noget, mand? Au, for pokker. Men ja. Jeg bruger sådan, at vi kan få råd til nogen. Noget. Herinde. Så går vi altså lige shop, så vi kan sælge noget herinde. Så langt, så godt. Og det her. Yes. Og så langt herinde. Hvad er det, der hele tiden kommer? Hvor meget jern er der her i? Der var ikke for meget. Nej. Der er lidt redstone, men det er sikkert ikke noget, vi kan bruge, vel?
Hvis vi kigger rundt, er der noget, vi kan bruge? Nej. Nej. Nej, ikke rigtigt. Det er sødt godt herinde, eller Supreme. Jonas. Nej. Det var fint. Vi sælger bare det her. Up, down, down. Ja. Du godt. Nu fik vi så det. Hvad skal slange på? Der er faktisk også lige noget, jeg har lovet en. Kender ham nok, det er Krille Gaming. Shoutout til ham. Han spurgte, om jeg ikke kunne se din video, så nu ser jeg din video. Gå ind og sub til ham. Og det er Mac. Kan vi få ham op på de 500 her snart? Han er på 486. Tror jeg, det er. Jeg skal ikke lige løse det. Det er også lidt meget. Men vi har i hvert fald fået lavet underetagen hernede. Færdig cirka. Mange var en silk touch hakke. De var nu bare et silk touch. Og den er der, vi vil have. Giv mig nu bare et silk touch. Alting skal være så dyrt. Lad os prøve at kigge i andet. Der er ikke noget. Er der så en billig ikke? Hun er faktisk okay. Normal the Danish gamer. Vi er over til venstre nu. Formen der er en her. Hvor kom til sindssygt shop. Flere penge, så kan jeg jo heller ikke gå ret meget. Men det var der, hvor vi gjorde portalskiftene. Det ser mega fedt ud. Warp the Tongues, der jeg synes virkelig, at han er sej til at bygge og sådan noget. Men ja. Det der, det ser faktisk rimelig fedt ud. Det kunne godt være en mulighed, men ja. Vi vil egentlig bare lige runde rundt på andre folks warps og bare lige besøge. Kom og køb kogel, iron og guldblokke. Guldblokke. En guldblok for 3.000. Væk. Jeg har sådan en guldblok for mere.
Nej, det kan jeg ikke. Okay. Kan jeg købe den for mindre? Ja! Egentlig er rimelig billig, men det er out of stock. Hvad er det? Vi laver en besøg og IS i hvad hedder det? Skylar faktisk. Hvad er det? Jeg skal lige gøre ham glad. Ja. Okay, lad os prøve at se, om der er nogen med M, vi kan træffe. Okay, skal vi prøve IS Warp Dex Gaming. IS Warp Secret Pro. Forresten, jeg blev trollet, da der var en hacker inde. Jeg har faktisk et godt klip, det kan I se i næste video. Nu har han en sugarcane jakke på. Tager. Optager. Hey, du siger hej. Og der var en, der skrev, at han var rigtig irriteret over, at jeg skriver det ned i chatten. Men det der, det er altså til NM Clausen, det er en, jeg højst sandsynligt skal lave en video med. Hvilket bliver fedt, fordi han er mod, og han er meget cool. Men lad os lige prøve at have noget sugarcane. Ja. Vi finder til ham. Vi finder sugarcane til ham. Hvor meget skal du bruge? Ja, det har vi sgu ikke brug for. Okay. Hvis han siger 3 stacks, så har vi det jo lige med lidt. Men meget skal bruge. Skal bruge alt hvad jeg har, eller hvad? Hvor er det her? 3 en 1000. Har vi sendt CPA og sugarcane til dig. Mamma. Nu! Vi stikker over, ja. Vildeste spam ever learn me senpai. Men vi kan da lige tage rundt, mens bare lige at kigge. Der! Slagsy! Mega meget gratis iron. Det kan man da ikke få. Donate til Cool Gaming the code. Nu danke. Yes, wow. Slash spell Mia. 8. 100 med mig, ikke mange penge. Ikke flyve ned, Ben. Ikke hoppe ud, Ben. Velkommen til. Men
kan ikke engang hoppe ud eller flyve ud, eller ja. Man kan ikke ramme meget. Okay. Lad os sige, at vi lige tager to warps mere, og så stopper vi simpelthen videoen. Mathias Birk 07. Vil du have noget sugarcane? Du kan godt få noget sugarcane. Ja. Så skriver jeg nemlig Clausen sikkert til mig hjemme lidt. Den vil have noget mere, og det gør han simpelthen meget, fordi at jeg har med... Hvor er det, Jan? Giv mig det. Okay. Yes. Der! Ham tager vi hen til. Det var simpelthen det sidste warp. Nu kan vi simpelthen lige... græs mad. Nå. Det er også lige meget, men i hvert fald, hvis du lige er her. Så jeg vil sige rigtig mange tak, fordi du gider at se med på den her video. Husk at smide et like, og så ses vi også bare i næste video. Kan I have det rigtig godt. Hej.